har udregnet Fourier-koefficienterne for en funktion f, og vi summer kvadratet, absolut kvadratet af Fourier-koefficienterne, så er det 1 over 2 pi integralet fra minus pi til pi. Det er det, vi kalder Parsevalls identitet. Vi har kun vist dem. Vi kunne kun vise dem for uniform konvergente trigonometriske rækker. Det betyder, at vi kan ikke generelt vise, at den er rigtig for Fourier-koefficienten. Der kan vi ikke vise den identitet. Den er rigtig. Og det er noget af det, man viser på senere kurser. Det er svært at vise. Men det, jeg kan vise halvdelen af identiteten er rigtig. Hvad vil det sige at vise halvdelen af en identitet? Det vil sige at vise en ulighed. Jeg vil vise, at det, der står her, er mindre end eller lige med integral. Og det bliver et meget vigtigt resultat. Og det er det, der hedder Bessels ulighed. Så den har sikkert et eller andet nummer, den hedder 213. Så den udtaler sig om, at vi har en funktion fra R til C, som er 2 pi periodisk, og stykvis kontinuert. Så udregner jeg Fourier-koefficienterne. CK af F, det er 1 over 2 pi minus pi til pi. F af x, det i minus IKX dx. Husk på, jeg skal være en lille smule forsigtig. Jeg vil lige være skrevet, at det her var det indre produkt af F med IK. Det var det, jeg havde skrevet herover. At Fourier-koefficienten var F indre produkt med IK. Det er ikke 100% rigtigt her, fordi jeg har kun antaget, at min funktion er stykvis kontinuer. Jeg har ikke antaget, at den er normaliseret stykvis kontinuer. Så det betyder, at min funktion f slet ikke ligger i mit vektor. Det er en meget lille detalje, sådan en lille irriterende detalje, men nogle gange er nødt til at arbejde lidt med. Jeg kommer til det igen om lidt. Så jeg kan faktisk ikke direkte bruge den indre produktformalisme, fordi den funktion, jeg har med, der slet ikke ligger i mit vektor. Jeg påstår alligevel, at jeg kommer til at bruge det, men jeg skal lige have det sagt på den rigtige måde. Men det, jeg påstår, er, at hvis jeg summer absolut værdierne af koefficienterne, så får jeg noget, der altid er mindre end det, som jeg ville have fået, hvis det var Parsevalls identitet, nemlig integralet f af x i r. Bemærk, hvis f er stykvis kontinuert og 2 pi periode, så er det her et endeligt tal. Det betyder, at den her uendelige række giver noget endeligt. Den giver noget endeligt, og det tal, der står herover er mindre end eller lige med det tal, der står. Det er den ulighed, jeg godt vil vise. Så lad mig vise den her. Jeg kan måske endda begynde beviset her. Bevis for B6. Men husk på, altså hvis vi ved, at Fourier-rækken er uniform konvergent, så ved vi, at så er koefficienterne det, vi får i den her formel. Og så ved vi, at så er der en identitet hernede. Altså, hvis rækken var uniform konvergent, hvis f kunne skrives på den måde der, og var uniform konvergent, så ville vi vide, at sekunderne var givet ved den her identitet, og der var lighedstegn. Det ved vi ikke generelt for en vilkårlig funktion. Specielt hvis funktionen ikke selv er kontinueret, så kunne der ikke være uniform konvergens. Og så kunne vi ikke være sikre på, at der er en identitet. Og så viser vi kun en ulighed. Det, jeg har fortalt jer, er, at identiteten altid er rigtig, men det lærer vi ikke her. Her gør vi kun ulighed. Okay. Så
Jeg gjorde en lille pointe ud af, at jeg ikke kunne skrive det i den indre produktformalisme, fordi jeg har ikke antaget, at F er normaliseret stykvis kontinuert. Men nu vil jeg antage det. Nu vil jeg sige, at jeg kan lige så godt antage det. Vi kan antage, at F er normaliseret stykvis kontinuert. Hvorfor? Jo, fordi, hvad er det, vi vil vise? Vi vil vise den her ulighed. Måske skulle jeg skrive af F her. Det bliver lidt bedre. Vi vil vise den her ulighed. Hvis mit F ikke er normaliseret, det betyder, at den i springpunkterne har de forkerte værdier. Så kan jeg jo altid gøre den normaliseret. Jeg kan altid ændre værdierne i springpunkterne. Den er der kun endelig mange af. Eller nej, der er selvfølgelig uendelig mange af dem på hele den reelle akse, men der er kun endelig mange af dem fra minus pi til pi. Og i de endelig mange af dem kan jeg ændre værdierne sådan, at den bliver normaliseret stykvis kontinuert på hele den reelle akse. Det kan jeg altid gøre. Så jeg kan altid gøre den normaliseret stykvis kontinuert ved at ændre dens værdier. Og ved at ændre værdierne, så ændrer jeg ikke integralet, fordi jeg ændrer kun værdierne i endelig mange punkter. Og jeg ændrer heller ikke det der integrale, fordi jeg ændrer kun værdierne i endelig mange punkter. Så jeg ændrer hverken på CK eller på det, der står herovre. Så hvis jeg kan vise uligheden, når jeg har gjort det til en normaliseret stykvis kontinuert funktion, så kan jeg vise den for hvad som helst, fordi jeg ændrer ikke på integralerne. Så det, så vi kan antage, at F er normaliseret. Jeg kan skrive det sådan her. For normalisering ændrer ikke CK af F eller integrale fra minus pi til pi f af x i anden x. Så det var argumentet for, og jeg kan lige så godt antage, at den ligger i de to pi-periodiske funktioner. Okay, så vi fortsætter beviset. Og Bessel så vil vi bruge den her geometriske intuition, som vi får fra at tænke på det som vektorer og indre produkter. Så det, lad mig prøve at skrive ned, hvad det er, jeg godt vil vise. Vi vil godt vise, at for alle n, så er summen fra k minus n til n af ck i anden lige med, eller mindre end eller lige med integralet 1 over 2 pi minus pi til pi f af x i anden. Fordi hvis jeg kan vise det, så vil grænseværdien, når n går mod uendelig, også være mindre end det her tal, som jo ikke afhænger af. Så hvis jeg kan vise det her for alle n, så er det for alle n større end n. Så det er det, jeg skal vise. Men husk nu på, hvad det jeg har sagt et eller andet sted. Jeg har sagt, at hvis jeg skriver s som ck, så jeg skulle måske lige gøre klart, nu kan jeg ikke skrive ck af f hele tiden. Så jeg skriver fra nu af enten ck eller ck af. Resten af det, for ikke at skrive det. Men husk på, at jeg havde jo allerede indset, at den her sum ck i anden, ud fra Pythagoras, så er det indre produkt af den her vektor med sig selv. Så jeg kan skrive
Så hvis jeg introducerer den vektor, hvis jeg introducerer vektoren Sn, som er k lige minus n til n, ck, ek. Hvis jeg introducerer den vektor, hvad er det så for en ulighed, jeg skal vise? Så hvis jeg kalder den der for stjerne, hvad er stjerne så? Så er stjerne bare at vise, at længden af Sn i anden, altså Sn indre produkt med sig selv, er mindre end eller lige med den indre produkt af vektoren F med sig selv. Altså, jeg skal vise, at lige meget hvilket n jeg vælger, så vil længden af Sn i anden være mindre end med længden af F. Og lad mig tegne, hvad det er, jeg faktisk godt vil vise. Så hvad er geometrien i det? Det er, at jeg har en vektor, der hedder F. Og så har jeg en vektor, der hedder Sn, og jeg vil gerne vise, at den altid har længde mindre end eller lige med F. Det vil gælde, hvis jeg kan vise, at forskellen står vinkelret på sådan her. Og her er Sn, og her er F minus Sn. Så det her billede, det er, at F minus Sn er vinkelret på Sn. Hvis det er rigtigt, så vil længden af F i anden jo være længden af Sn i anden plus længden af F minus Sn i anden. Simpelthen bare ved potential. Så hvis jeg kan vise det, der står her, at vektoren Sn er vinkelret på den vektor, så er jeg sikkert stort set færdig. Jeg skal selvfølgelig have regnet det ud. Jeg skal selvfølgelig regne det på den rigtige måde. Men det er det geometriske billede, jeg har af situationen. Så lad mig faktisk bevise det der først. Så bevis for, at Sn er vinkelret på Sn. Og husk på, hvad betyder vinkelret? Det betyder det indre produkterne. Så jeg skal udregne det indre produkt. Så jeg udregner det indre produkt Sn indre produkt F minus S. Og så indsætter jeg bare, hvad Sn er. Sn er jo summen k minus n til n af ck ek indre produkt F, så jeg tager det indre produkt af Sn og F, og fra det så trækker jeg det indre produkt af Sn med sig selv. Sn med sig selv og Sn med F. Jeg bare skrevet ud, hvad var Sn. Og læg mærke til, at det her det er en endelig sum. Så når det er en endelig sum, så kan jeg jo bare hive den uden for det indre produkt. Det indre produkt er jo lineært i første variabel, så den kommer til at hedde ck ek indre produkt F minus Sn indre produkt. Så det er det, der står. Det er bare, der er ikke noget specielt i det. Det er simpelthen at bare bruge regnereglerne for det indre produkt. Nu kan I så lige sidde og tænke over det, for det skal vise, at jeg stort set færdig. Jeg får lige lidt. Står der lige her. Fortsætter det lige.